Du kan prøve. Okay, folk bliver bare sådan. Ja, vi skal have. Folk i kameraet. Jeg bliver skudt med mig her. Okay, please. Den bliver så god, der er. Sådan, så er der SM i bedste stil her på legepladsen. Nej. Du har husket pi. Shit. Kæft, det er jo Jesus kom igen, mand. Undskyld, men jeg har også hemmelighed. Men det er det lukket. Også ben. Jeg fik sådan en bowl med masser af småpenge i, med masser af kanel, der skulle have. Dåse, hvad tænker du, der skal ske? Jeg skal straffes fuldstændig. Med hvad? Jeg er virkelig rejst. Der sker noget nu. Så er det nede med bukken. Du glæder dig. Der er meget, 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 meget spændt. Og alle naboer, de kigger med. Så kan festen godt begynde, jo. Ja, Dåse, vi går bare ind igen. Hvor stod maden her, siger du? Vi går bare ind igen, vi skal nok komme ud. Det er bare lige varmt. Ja, jo. Jeg var egentlig bare for at sætte det op der, så går vi andre ind og fester med skolen. Nå. Du må råbe, hvis du skal bruge et eller andet, så kan vi skåle med dig. Kan du ikke selv lige komme med og feste? Det regner, så... Kan du lukke det? Kanelen. Åh, den er god. Dåse, jeg håber, der kommer. Det er lidt lækkert. Dåse. Jeg håber, det kommer. Så er det rigtigt, Dåse. Åh, hvad er vi søde ved dig, Kasper? Jamen, Thomas, jeg har frygtet det værste. Du har frygtet det værste? Jeg har frygtet alt muligt. Det har du også fået rundt til. Hold da kæft. Hvad er det? Åh, det dufter godt. Åh, jeg bliver kugt igen nu. Dåse, det er din nye hårfarve. Jeg har jo farve den farve her. Kan du se noget? Ja, ja. Nå, men det var godt. Var det ikke dejligt? Jo, det synes jeg. Okay. Jeg har en fornemmelse af, at vi ikke er færdige. Jeg kan ikke se noget. Det er ikke, jeg sad der.
Hvordan ser det ud? Det ser skidt ud, det gør det. Det ser fandme ikke så godt ud, det der. Ja, det ser det ikke godt ud. Der er ikke nok helt i foran dig, faktisk.